Markedet vrimler med Android-tablets, men det er ikke dem alle sammen, der er lige gode. Her tager vi et kort kig på Samsung Galaxy Tab 3, der med 10,1 tommer skærm og et prisskilt på lige under 3.000 kroner, burde være et rigtig godt bud på en god Android-tablet, men sådan er virkeligheden desværre ikke. Skærmen er ellers rimelig fornuftig og har en god betragtningsvinkel. Designet det er noget, vi kender. Der er designlinjer tilbage til Samsung Galaxy S3 og S4. Jo vel, det er plastik, men plastik har også en fordel ikke at veje ret meget, og desuden er det svære at gøre det grimt, når det får de her dagligdags brugsknops. Men Samsung Galaxy Tab 3 er så langsom at bruge i dagligdagen, at den oftest er irriterende brugerinterfacet trækker skygger fra ikonerne, og når du har været ind og bruge applikationer og vil tilbage til forsiden, så skal den ofte lige genopbygge widgets først. Helt galt går det inde i galleriet. Her samler den billeder fra den lokale hukommelse, men også fra tjenesterne Picasa og Dropbox. Men så snart du har mange billeder liggende på de eksterne tjenester, så bliver galleriet så langsomt at bruge, at det nærmest er uanvendeligt. Og heller ikke internetsøgninger giver plusser i bogen. Der er dog også gode ting ved den her tablet. Ja, faktisk flere gode ting. Som f.eks. S-planlægger, som er Samsungs kalender- og planlægningsværktøj. Udover at være et rigtig godt kalenderprogram, så giver den også et vældig godt overblik på den store skærm. Du får også en gratis fjernbetjeningsapplikation med i pakken. Den hedder Smart Remote. Den kan udnytte IR-udgangen på den her enhed, således at du kan betjene dit surround og dit fjernsyn direkte fra tabletten. Og der behøver ikke at stå Samsung på produkterne, for at det virker. Skærmtastaturet det er også ganske fint, og så er det et kæmpe plus, at man kan oplade den her tablet med standard micro-USB-stik, og dermed er man ikke afhængig af at skulle slæbe en specialoplader med sig rundt. Når jeg skal opsummere min test af Samsung Galaxy Tab 3, så bliver konklusionen desværre, at jeg er skuffet. Den her tablet yder desværre ikke, hvad man kan forvente af en topproducent som Samsung, og prisen gør mig desværre heller ikke i bedre humør. Derfor ender den her tablet på samme karakter som sin forgænger Tab 2 på to ud af 6 mulige stjerner.